Så kører vi. Nej. Jeg er lige på at vinde længere så lidt. Nå. Ja, det kan vi jo vende hele dagen. Tøsdreng. Det er jo... Det er godt. Det er sjovt i dag, hva'? Godt, nej, godt. Det går fint. Det er sådan en sund skald. Det er den bedste snitter. Det er snit. Det er det der håndhold, hvad man kalder det der måde at fotografere på. Dumme, ja. Alle er
Det var meget, meget bedre, det der.